Hvad er det her? Nå, ja, det er coke, faktisk. Jeg har faktisk let efter den, men der var den. Men så har vi jo lidt det senere, måske. Altså. Malte, gå ind i stuen igen. Det var ikke meningen, de skulle komme op af tasken. Nej, det var ikke meningen, men du har taget stoffer med. Mia, slap nu af, det er bare det har kokain. Jeg faktisk ikke, jeg har ikke tænkt over det. Det er kokain. Altså. Det var kokain jo. Hej. Mia, bare læg den ned, lad os få noget at spise. Det er ikke bare kokain. Jo, altså, jeg vil slet ikke have det her i mit hjem. Nej, men så lad være at tage det op af tasken. Det var da ret enkelt. Du kan da være at stå og rode i Anders taske, hvis du ikke kan lide, hvad du finder. Har du også prøvet at tage sådan noget, Tina? Støvsugeren? I et hjem, hvor der er børn. Slap nu af, mand. Ja, jeg har prøvet det, men jeg gør det jo ikke nu. Bare lad os bare spise det. Nej, undskyld, men jeg gider faktisk ikke holde op. Du totalt overreagerer på det der. Ja. Det er fuldstændig insane, det der. Ja, hvor alle det kan mennesker... godt være, at jeg overreagerer, men jeg synes ikke, det her, det er... Slap dog af, ja, det er kokain, ulovligt, det og hvad så? Alle tager en streg kokain ind og mænd. Hold nu kæft. Det gør alle ikke. Nej, men så næsten alle. Og det her, det er ulovligt. Og jeg vil ikke have det her. Det er fint, godt. Hva? Jamen, den er rådestemning. Fuck det. Husk tasken. Du gør ikke. Hva? Du siger slet ikke noget. Du må have sagt det hele. Det skal siges. Farvel, Frank.